deres ting. Jeg kan også lige se, hvordan man kommer derned. Kom så, Anna! Og Anna skal også gennem nu. Måden der var 40 kilo eller noget? Ja, lige før. Godt, Nikolaj! Ned med ham, Nikolaj! Kom så! Det er godt! Ja, Anna og Nikolaj og ham er dommeren, han skal bare stå lige præcis der. Ja, jeg skal filme Nikolaj. Det er godt, Anna! Jeg tror ikke, Anna får noget coaching i den kamp der. Hun knuser bare. Og prøv at se, hvorfor situationen skal starte fra igen. Ja. Kom nu, Nikolaj, ned med ham! Og hans mærke der svarer op. Giants, der bare kolliderer imod hinanden. 2 minutter gået, eller hvad cirka? Der er en af sådan. Bliv der! Top! Op på ryggen! Op på ryggen! Ned op! Det er godt, Nikolaj! Crossface! Ind med knæene! Crossface! Nikolaj! Crossface, Nikolaj! Jeg kan godt høre stemmebåndet, jeg har været på arbejde her det sidste par dage, ikke? Jeg kan godt høre stemmebåndet, jeg har været på arbejde. Jeg kan ikke se, om han har den. Godt så! Godt, Nikolaj! Du har god tid! 2,5 minutter. 2,5 minutter, Nikolaj! 2,5 minutter! Ja, det er godt! Du har fået pointene! Det er godt, Nikolaj! Det er godt, Anne. Stille og roligt, Nikolaj! Hold positionen! Du er langt foran, Nikolaj! 2 minutter! Godt så! God tid! Kom helt op med knæet! Sådan. Du skal være 100% sikker på den! Nu tager du den! Kom så! Nikolaj! Ja! Sådan! Fuck, det er godt! Fuck, hvor er det godt, mand. Fuck, hvor er det sygt! Bare textbook der. Jeg kunne høre det for helvede. Der er langt over.